Elvis the Presley King. Of the fucking universe. Baby. Okay, prøv lige at slappe af. Det der kan jeg jo ligesom ikke lære. Sagtens. Det er de 3 mest basale akkorder. Okay, jeg må have en. Du skal rushe med den. Den her. Så det kommer man. Hey, Pas på, du ikke griser den her bagved med den her, fordi det er metal. Du placerer din ringefinger. Det er den der. Fuckfinger. På 3. bånd. Ja. 5. streng. Ja. Det er 4. streng. 1, 2, 3. Og så placerer du din lange finger. Andet bånd. 6. streng. Så placerer du din pegefinger. Det kan jeg ikke, for den er ikke lang nok. Jo, den er. Jeg kan ikke nå derop, for så rammer jeg de andre. Vil du prøve med den her? Den er tyndere end gribholdet. Hey, wow. Nu går det alt for hurtigt. Du skal trykke over. Det lyder fedt. Og så skal du lægge dine tommelfinger over den der streng, for den lige så stille. Ikke tryk på den. Bare rør ved den, fordi den skal ikke sige noget. Hvordan gør du? Ned? Ned, op, ned, op, ned, ned. Okay. Nej. Ned, op, ned, op, ned, Ned, op, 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 ned, ned, op, op, ned, ned, op, ned, op, ned, op, ned, op, ned. Random akkord! Multi-akkord! Freestyle! Er det sådan, at du filmer lige nu, eller hvad? Freestyle! Det er Eva. Så kan jeg lave en ris. Kom ikke med til. Jeg kan den her. Okay, nu skal alle være klar parat til start. Jeg kan den her. Og den vil jeg gerne lade Eva. Eva, du skal bruge de her 2 fingre. Ligesom når du giver fingre til dig selv. Den kunne jeg! Så hører du efter, hvad jeg siger. Ligesom når du giver fingre til dig selv, så er det bare med det samme. Nå! Nu er jeg med. Den er græsset af, hva'? Okay. På den anden hånd. Og så sætter du den på øverste og den næste øverste streng. Og så gør du sådan her. Det er faktisk bare det samme med 2 strenge i stedet for. 1, 2, 3. Så sådan her. Først A. Først A. Først væk med fingrene. Ikke lave noget. Nu ikke også. Ikke lave noget. Ikke lave noget. Det er fuldstændig det samme, bare med 2 fingre. Ikke lave noget! Nej, så spil! Kvinde. Nej, jeg har gjort noget galt. Lad mig lige. Nej, nu kan jeg. Hvad fanden var det? Hvad er der? Nej, jeg kan. Ja, okay. Jeg kan også godt have noget til på fisen. Prøv lige at give mig den der capo, du ligger der. Giv mig det capo. Kan den til? Er det den her? Ja. Og nu gik din computer ud. Nej. Den leger bare med sig selv. Det kender jeg godt. Okay. Det lyder bare endnu mere fisen.
Ej, det er godt det her. Prøv at høre mig. Kan jeg ikke bare lave den her? Det kan jeg vel gøre. Det styrer mig selv. Det er meget nemmere, altså. Jeg kan ikke synge, når folk først lytter.